Et stift vulkanisk liv, der blafrede i natten, mens det var mørkt nok til at se, uden synets uklarhed. En stille jordskælvs stil, så hårfin er vi her i nord, på denne side Napoli, den intet ondt tiltror. Den strenge forrevne kejle, de læber, der aldrig løg, korallerne væser op og smæk, to byer syede og væk. Velkommen til dig, Bente. Tak skal du have. Bente Klod, du er forfatter og skrivelærer. Jeg underviser ikke mere, skal du jeg underviser ikke mere? Nej, det har du gjort i rigtig mange år. Og læser ikke manuskript. Bare så der ikke er nogen, der sender det til dig. Ja, ja. Du er fra 1946. Oha. Og du debuterede i 1976 med det autoriserede Danske Samleje og andre nærkampe, som kom på Gyldendal. Og siden da, så er det blevet til lige knap 30 udgivelser. Jeg tror, det er 27. Ja, 28. Præcis. 28. Og det, vi skal tale om i dag, er jo to af dine seneste udgivelser. Den første har vi allerede hørt et lille uddrag fra. Og det er digte, som du har oversat til dansk, eller versioneret på dansk, på Min Vulkan, som udkom i 2005, og som blev genoptrykt i 2016. Plus en roman, der kom i 2023 på Gladiator, og som hed Emily Dickinson, Skrift og Drift. Og der vil jeg egentlig gerne have dig til at starte med at læse et uddrag fra bogens efterskrift. Jeg har stort set fulgt Emily Dickinsons livsforløb i denne her fiktive roman om hende. Men jeg har strammet op og byttet om på begivenheder i hendes liv for at opnå en kontinuitet i handlingen. Jeg har opdaget udokumenterede positive reaktioner på hendes digte i håb om, at de har været der. Hvad der skete mellem Dickinson og hendes livs store kærlighed, når de var alene to, er selvfølgelig også mit gætteri, men noget kan tolkes ud fra breve og digte. Jeg kendte ikke særlig meget til Emily Dickinson, da jeg fik fat i dine bøger. Jeg startede med at læse romanen og bagefter digtsamlingen. Ja. Jeg kan huske, da jeg meldte tilbage til dig, så sagde du sådan meget overrasket, at jeg var den første mandlige læser. Okay. Og jeg tænker, at det er jo ligegyldigt, om man er mand eller kvinde. Ja. Altså, hvis det berører en, så. Og jeg må sige, at jeg var fanget ind af din fortælling. Det var godt. Virkelig. Det glæder mig. Oprindeligt så tænkte jeg egentlig på, at jeg ville finde nogle passager fra bogen, som du kunne sætte ind. Men jeg synes et eller andet sted, det er mere fair, at det er nogle af hendes digte, der skal være inde imellem. Jeg var meget fanget ind af dine to bøger. Jeg synes, det var spændende at kunne følge hende, både som den digteriske person, du gjorde hende til, og som hun jo var. Og så også i digtene, som du har oversat inden. Så du har jo bevæget dig rundt i det univers i meget, meget lang tid. 43 år. Romanen er en del i tre tidsperioder. Ja. I den første er hun 10-17, og den anden er hun voksen og så videre. Ja. Og den tredje er hun 44 år. Altså hun dør som 56-årig, det er jo ikke noget langt liv, hun har. Nej, hun var syg. Og havde nogle store tab, især sidst i livet, som tog livet af hende. Der var sådan et sjovt modsætningsforhold mellem, at i det levede liv, der må man sige, at hun levede nærmest som eremit. Altså, hun til sidst i sit liv, ja, ikke som år. Hun var med til fester, hun var med overalt. Hun var, som en barndomsveninde skrev, pack and parcel, hun var pot og pande med de andre unge i byen. Men det indtryk, jeg sidder tilbage med, når jeg læser bogen, det er altså en kvinde, som godt nok lever et meget indadvendt liv. Til gengæld et meget, meget rigt indre liv, men... Ja. Og så til sidst i hendes livsforløb, ikke? Det er jo meget tragisk. Der er den ene død efter den anden. Mm. Det er virkelig en sorgfuld periode der til sidst. Ja. Men det modsvares jo af den der rigdom, der er i hendes digte. Der er noget mere tyst end søvn her i det inderste rum. Den bærer en blomst på brystet og vil ikke sige sit navn. Nogen rører den, nogen kysser den, nogen stryger den slappe hånd.
Den ejer en enkel alvor, der går over min forstand. Jeg vil ikke hulke, hvor groft er en at snøfte. Det skræmmer jo den tyste fe tilbage til hendes skov. Mens jævne nabostemmer snakker om tidlig død, bemærker vi, der omskriver alt, at fuglene er flotte. Jeg har aldrig mistet så meget på nær 2 gange før og i jord. 2 gange før gik jeg tiggergang til døren foran Gud. 2 gange nedsteg engle og godtgjorde mig mit tab. 20 knægt, bankmand, fader, endnu en gang blanket af. Var det rigtigt, hvad du sagde inden? 43. Hvordan mødte du Emilie Dickinson først? Da jeg blev indstillet til Nordisk Råds litteraturpris i 1981, der henvendte redaktør Merete Riis sig til mig og spurgte, om jeg ville oversætte Emilie Dickinson. Og jeg havde aldrig hørt om hende, jeg skulle lige undersøge det. Jeg læste hendes digte, og jeg oversatte en håndfuld af dem og fandt en håndfuld af dem på det tidspunkt af Borum og poeten Poul Sørensen og Elsa Græs. Og nogle af dem var det samme digt, karakteristisk og kendte digte, som jeg også oversatte. Så klippede jeg oversætternavnene af og satte dem på et stykke papir og kopierede det og viste det til en professor i engelsk litteratur og andre eksperter på området og sagde, hvad for en version synes de var bedst. Og de pegede ofte på min. Og så tog jeg godt, og sagde, at jeg gerne ville, og så gik jeg i gang med det og opdagede, hvor svært det var, og hvor stort det var. For hun er ofte blevet kaldt uoversættelig, og alligevel er hun altså oversat til alle hovedsprog og mere til. På spansk, svensk, norsk findes der 3-4 versioner, gør det jo også her på dansk 2. Hun er meget oversat. Hvad var det, der har fanget dig ind, da du stiftede bekendtskab med hende? Jeg læste om hende for at forstå digtene og forstå, hvad jeg skulle gøre med dem. Der er ikke den sten, der ikke er blevet vendt i forhold til hende, så der var meget at læse. Det er virkelig sådan, at vi ved næsten, hvad hun har tænkt, mens hun har grebet fat i det her kladepapir. Hun skrev jo på brugt papir, brugte kuverter. Der er en helt lille verden af hendes kuvertdigte, men også på brugte kaffeposer, der var vendt, og de drak ikke kaffe, det må være teposer. Brugt papir, indpakningspapir på bagsiden af menuer og alt muligt. Og så skrev hun det rent på pænt brevpapir. Og alt det der er studeret meget nøje beskrevet, og hendes gøren og laden i forhold til, hvem hun holdt meget af og ikke holdt af. Og det var jeg nysgerrig på, og jeg læste. Jeg var i Amherst, hvor hun kommer fra i 88, og besøgte museet, som ikke var helt så kommercielt selvfølgelig som i dag. Og jeg besøgte 3 gange på 2 dage. Der var en rundvisning af kuratoren, der boede der, og så af en kvinde, der havde boet i huset. For huset var beboet af en helt anden familie, der købte det. Det må have været fra 1890 deromkring, og boede i det i 30-40-50 år. Og det, hun var måske barn af dem, sådan noget lignende. Og hun fortalte, at der havde gået en sporvogn uden forbi vinduerne på et tidspunkt. Det var spændende at høre, hvordan det var at være i det hus som beboer, ikke? Så havde jeg det fantastiske held, at jeg mødte en forfatter i Amherst, Pat Snyder, som kom og hentede mig fra universitetets sovesal, hed det, men det var små værelser, og installerede mig i sit gæsteværelse et par dage. Hun var fantastisk sød, og hun holdt mig orienteret i årene derefter om de seneste udgivelser om Dickinson. Det var før internet det her. Så jeg fulgte godt med. Pat Snyder underviste os. Hun er død nu, men hun underviste, og hun skrev digte. Så det var meget spændende at møde hende også. Jeg mødte en forfatter i en forfatters museum. Men du fortalte ikke, hvad der fascinerede dig ved. Var det hendes biografi, der fangede dig ind? Eller var Nej, altså jo mere jeg læste, jo bedre kunne jeg oversætte, sådan kan man også sige det. Og oversættelsen blev jo forsinket lige 22 år, fordi der kom en anden oversættelse lige pludselig. Så da min var færdig, så jeg havde virkelig god tid til de digte. Jeg har taget alle sammen igennem mange gange. Digtene er nok vigtigere for mig end personen, men
Så er der lavet oversættelsen, den er kommet for længe siden, og genoptrykt og genanmeldt, næsten som om den var ny i 2016. Så ville jeg gerne skrive om hende. Hun var en meget dygtig kok, og hun vidste usædvanligt meget om planter og ikke dyr, men blomster. Hendes søster, Winnie, havde ansvaret for blomsterne og Emily for køkkenhaven og de spiselige ting. Det var en arbejdsfordeling, der ville noget. Jeg har skrevet en artikel om hende som kok. Jeg har også tænkt mig, ved mine foredrag, der skal være noget spiseligt og en lille geranium, ørepindplante, som hun altid hedder sådan noget, ikke? Og så var hun meget glad for hyacinter, men det var forårsplante. Jeg har aldrig tænkt på det, som en, jeg var fascineret af. Det er en, jeg ved noget om. Og jo mere man ved, jo mere spændende bliver det næste. Jeg har også læst meget om Edith Södergran, som tit bliver nævnt sammen med Emily Dickinson og andre digtere, der optager mig. En såret hjort springer højst, hørte jeg skytten fortælle. Det er blot dødens ekstase, og så bliver krattet stille. Den ramte klippe, der fosser. Det hamrede stål, der gnistrer. Kinden er altid rødest der, hvor uroen hektisk prikker. Spøjen er smertens panser, forsigtigt skjult og båret, så ingen skal vejre det røde blod og udbryde, du er jo såret. Vilde nætter, vilde nætter, var jeg blot hos dig. Skulle vilde nætter være vores luksuslej? Hvad skal en storm med et hjerte i havn? Slut med kompasset, med søkort og savn. Ro gennem paradis, åh, det hav. Blot kaste anker i nat i dig. Jeg er ingen. Hvem er du? Er du heller ingen nu? Så er vi to. Nej, var din mund. De stempler os i samme stund. Hvor trist at være nogen. Og kvække sit navn som en frø. Offentlig hele juni lang. For en beundrende sø. Det digt handler jo om at være berømt. Og bade sig i mediernes opmærksomhed. Og det var hun både nok meget interesseret i og meget frastødt af. Det er nemt at gøre grin af andre, der tør. Det man ikke rigtig selv tør. Jeg kan ikke danse på min tå. Ingen mand har lært mig det. Men sommetider i mit sind kommer en jubel mig an. Som, hvis jeg kunne ballet, selv ville snore afsted, så hele truppen blegnede, og divaen tabte malet. Og skønt jeg intet tylskørt har, og ingen slangekrølle, og aldrig hopper rundt på scenen som fugl, en klo i luften, og aldrig lå i æderdun, og aldrig gled på sneens hjul, langt væk. Så klapper salen dog, man kræver ekstra nummer. Skønt ingen ved, jeg kan den kunst, jeg nævner flygtigt her. Og ingen plakater praler med mig, er min sal dog opera fuld. Der er meget natur. Ja, og det her digt er jo en sjov kommentar til det andet. At pyha, de der gerne vil råbe ud over en beundrende sø hele juni måned. Det er ikke mig i hvert fald. Her siger hun, man kræver ekstra, når hun har en sal, der hører hende, der klapper, og hun har en sal, der er fuld, operafuld. Full as opera, skriver hun. Det er jo så en elbilsal, men hun har nok været tilfreds med det. Det er jo sjovt at læse de to bøger efter hinanden, fordi med digtene, der er vi jo, det er jo hendes egen pen, ikke? Så kan man selvfølgelig sige, ja, at det er en fordanskning, men det er stadigvæk hendes egen pen. Ja, ja. Og i romanen, der kryber du ind i hendes sind, og lader hende
kommentere sin egen arbejdsproces. Det synes jeg, vi skal have et eksempel på. Ja. På side 30, hvor hun skildrer sit arbejde med at skrive. Ordene kan ikke tvinges. Det gælder om at stille sig til rådighed for rytmen, billederne og det, der skal siges. At erkende, at nogle linjer kan skrives om og skrives bedre, for hver gang man skriver dem. Jeg vil skrive på en ny måde. Ikke som Blake. Ikke som Gud forbyde det Shakespeare. Jeg søger et nyt sprog. Træet er kløvet af lynet. Sproget vokser videre i den stærke side, mens den gamle sproggren bøjer sig mod jorden. Stadig med friske blade, stadig med saft i sine årer, men i færd med at nække og visne. Om mit nye udtryk kan bruges, ved jeg ikke. Jeg bruger det, jeg sætter blade. Er jeg indbilsk? Hårdmodig måske? Altså nu det, der er sjovt, det er jo, at hvis man glemmer, hvornår det er skrevet, så hendes digte taler jo fuldstændig nutidigt til os. Det er svært at forstå, hvor anderledes de faktisk har været i sin samtid. Ja, det var det. De var meget anderledes. Og de blev dømt ude i første omgang. Er det fordi, så var de ikke blomsterbesmykket nok? Ja, der skulle være roser og nattergale og små søde børn. Det skulle der helst, når kvinder skrev sig. Det skulle ikke være noget med, at sjælen gløder hvidt, eller en æse og ambolt. Hvad rammer hun os med i dag? Jeg synes, hun rammer med et upåklædt sprog, altså ikke bare nøgent, men meget stærkt direkte. Der er ikke nogen omsvøb. Hun skrev næsten i telegramstil. Da hun var syg 8 måneder, skulle hun leve med bind for øjnene i 6 timer daglig og drøbe og havde det meget svært. Når hun skrev breve der havde hun nærmest kun en halv time eller sådan noget, og det blev meget telegramagtigt, og hun var kryptisk. Og hun er også blevet kaldt svært tilgængelig, men alligevel er hun meget, meget læst. Læserne rev hendes digte væk der, da de endelig udkom i 4 år efter hendes død i 1890. Og det synes jeg er en sjov modsætning, at hun er så svær og så kryptisk og så svær oversat. Men hun er læst, hun er sørmodig. Folk læser hende. Så svær er hun jo så heller ikke. Nej. Vi genkender os selv i hende. Ordet psykologi var dog nok opfundet på det tidspunkt, hun beskriver psykologien i skam og skyld og de forbudte følelser. Det er det, hun gør blandt meget andet. Hun har et digt, Shameless og Charlotte Pink. Skammen er et lyserødt sjæl, vi trækker hen over sjælen. Og hun udforsker følelser og især svigt. Hun var jo meget, meget glad for Susan, der senere blev hendes veninde. Og Susan viste sig at være så forfærdelig rænkefuld og svigefuld og lave alle mulige bagtalelser af både Emily og andre. Så man skulle virkelig vare sig for at være i hendes nærhed. Hun har et digt her, jeg tror, du har bedt mig læse det, om naturen og Susan, som er lidt uberegnelige. Hvilke mysterier fylder en brønd? Vandet lever så fjernt. En nabo fra en anden verden bor i en krukke af sten. Hvis bund ingen endnu har set, kun hans låg af glas. Det er som at kigge, når man vil, ned i en afgrunds fjæs. Græsstrået virker ikke skræmt. Det undrer mig ofte, at han kan være så kæk og stå så tæt på det, jeg finder farligt. De må være beslægtede arter. Et siv gror tæt ved havet, der dog er bundløst, uden tegn på nogen frygtsomhed. Men naturen er stadig en fremmed. Selv de, der citerer hende mest, har aldrig set hendes hjemsøgte hus, forenklet hendes gespenst. De stakler, der ikke kender hende, kan trøstes af de, der gør. Jo nærmere hende de står, des mindre om hende, de ved. De 2 sidste strofer, der har hun altså skrevet. Men Susan er stadig en fremmed. Selv de, der citerer hende mest, har aldrig set hendes hjemsøgte hus, forenkle hendes gespenst, og så videre. De stakler, der ikke kender hende, kan trøstes, at de der gør, jo nærmere hende de står, jo mindre om hende de ved.
Susan var uudgrundelig. Man forstod ikke, hvorfor hun gjorde, hvad hun gjorde. Andet end min tolkning af en højt begavet kvinde, der kædede sig. Altså, som ikke havde noget andet at tage sig til end at smide regn. Det er meget det indtryk, romanen også giver fra sig, ikke? At de kvinder her, de går rundt i en kvindeverden, hvor de keder sig. De keder sig. Det må de have gjort. Altså, det bliver rigtig spil, der får dagene til at gå, ikke? Når maden er lavet, og mændene er passet. Og maden blev ikke lavet af dem selv. Emily lavede mad og bagte. Hendes mor var meget modvillig mod at få hjælp, så det var længe før de fik en enkelt hushjælp. Alle andre huse havde mindst, altså vaskekone og strygekone og hvad der nu var, så madlavning. Alle husholdninger på det tidspunkt i Amherst, som var ude på landet, var en lille bondegård med egen gris og mindst en hund, katte selvfølgelig, både køreheste og trækheste. Og et par køer. Der var meget at se til. De havde dog en stalddreng, familien Dickinson her, og en kusk. Ja, jeg blev lidt forbavset, da jeg gik ind på museets hjemmeside for at se den virtuelle version af hendes hjem. Ikke? Fordi jeg fik egentlig indtrykket fra digtene og fra romanen, at jo, de var velstillede, men jeg havde ikke indtrykket af, at det var sådan et så rigt hjem. Faren var rig. Han var politiker. Men han var så puritansk, så de skulle jo altså næsten kun have af. En kjole. Døtrene, ikke? De havde måske to. Det var meget, meget frugalt, meget poetansk. Det var det. Man skulle være poetansk. Så var man et godt menneske. Og det kunne Emily sagtens leve op til. Hun var helt klart meget selvkontrollerende. Og jeg tror, hun har haft lidt spiseforstyrrelser. Hun blev ikke ret høj. Og alle andre i hendes familie var højere. Et eller andet har gjort, at hun ikke voksede. Jeg gætter bare, det ved vi ikke. Men meget lille og nøjsom, virkelig nøjsom. Det galt dem alle sammen i den familie. I nabohuset var det det modsatte. Altså de to portrætter, jeg har set af hende, hvoraf det ene har du på klapperne, og så er der et ungdomsbillede, jeg har set af hende. Der ligner hun jo sådan en Sylvia Plath digterinde, ikke? Altså sådan meget anemisk, meget sådan stille. Hun havde bronkitis. Det foto, vi kender alle sammen, det ikoniske, da hun er 17 år og går på kostskole. Der er hun sådan lidt sammenknebet, og med den mund, hun kalder en kangurumund. I'm the only kangaroo among the beauty, sagde hun om de unge piger i sin by. Det var ikke helt løgn. Hun havde meget store læber og rødligt hår. Der var lidt kanguru over det, altså det var meget præcis set. Men når man ser hende her, hun sidder faktisk med armen om Kate, og det har jeg fået klippet væk. Men her er hun 29 og rolig og smiler næsten på det her billede, jeg har i flappen. Ja, der er sådan et lille lurende smil der. I hvert fald ikke sammen, men meget afslappet. Hvor Kate ved siden af sidder helt sammenkrøbet, som om hun har mavepine. De er virkelig meget forskellige. Det synes jeg er så spændende. Der er sket et eller andet der. Hun har det godt på det andet billede. Lad os gå med Emily ud i haven, i din roman. Der hun er til skoven, Michael. Med skoven? Ja, nu er gå, og hun svømmer på en mølle træstamme, mens hendes hund Carlo undersøger et mussehul. Fuglenes og mit projekt er det samme, og synge så godt som muligt. Jeg går hen og kigger op til hullet i den gamle ask, hvor jeg lagde papir og blyant for nogen tid siden. Et lille næb stikker ud af mit hul. En spætmejse skyder ud af hullet i en regn af hvide papirfnug. Den lille slubbert har lavet rede af mit kladepapir. Uden at spørge. Jeg lægger hovedet tilbage og misser mod lyset. Hvad stod der på redematerialet? Var papirstumperne et digt? Var det godt? Jeg bor i mulighed af et lysere hus end prosa. Der er mange vinduer. Dørene står åbne. Jeg behøver blot at sprede mine fregnede fingre for at styre direkte op mod paradis. Den lille Mrs. Holland, der er gift med en kulturredaktør, hun kan måske bedømme, om jeg skriver rigtig lyrik. Måske kan Susan Gilbert gøre det. Jeg ser mig selv med en bog i hånden, som jeg selv har skrevet. Jeg forestiller mig det åndelige rige, den vil give mig adgang til. Landets klogeste hoveder byder mig til bords. Her taler man ikke om kærester, kornvægte og køreheste. Her taler man ægte og sand.
Undervejs under læsningen af din roman om Dickinson, der fik jeg ofte det der billede fra Walt Disney, fra Askepotten, alle de her små dyr, og de her lukkede kammer, der laver sådan en kjole til hende, ikke? Fordi med sine ord, der er det også som om, hun går og laver nogle klædninger, som ingen andre får glæde af, men det er jo nogle fantastiske ruber, hun får skabt til sig selv derinde. Ja. Og du skildrer, hvordan alle de her små papirlapper, papirstykker, papirstumper, til sidst... 2000, da hun døde. Til sidst, hvad vil du sige? Er det så lige ved at tage livet af hende, ikke? Ja, og jeg tror, det var en af grundene. En af grundene til, at hun ikke udgav, det var, at hun ikke kunne vælge. Hun kunne ikke vælge blandt alle de 2000. Hun havde flere versioner af mange af dem. Så der har været 3-4.000 stykker papir i hendes værelse. Jeg ved ikke hvor, for der var ikke noget skab, som jeg har opdigtet. Der var kun en kommode. Men hun havde også et sted oppe på loftet. Ja, det er rigtigt, men der tror jeg ikke, hun lagde digter. Hun lagde nogle digte i hushjælpens rejsetaske, og havde åbenbart fået sin rejsetaske derop. Jo, men det var et fåtal, det var et par hundrede. Og så har jeg opdigtet en syrøverkiste nede i kælderen, hvor hun lægger nogen, fordi den kvinde, der fandt hendes digte, tyede håndskriften og renskrev den, Mabel Loomis Todd, hun havde en stak Dickinson-digte i et træskrin 30 år, hvor det bare lå, og så fandt hendes datter dem og åbnede skrinet. Der blev spillet en lille melodi, når man åbnede skrinet, og der lå digtene fuldstændig uberørte, ukendte. Hvorfor lå de der? Gemt. Det gjorde de, fordi glemt. Mabel var Emily Dickinsons brors elskerinde. Mabel og Austin, som han hed, de elskede hinanden. Han døde ret pludselig, han var advokat, og han havde ikke skrevet et testamente, hvilket jo er meget mystisk. Han havde givet Mabel et stykke jord, som de havde gået og beplantet, og det var hendes. Efter hans død hævdede Emilys søster pludselig, det stykke jord tilhørte hende. Og Vinde, som søsteren hed, drev det frem til en retssag. Der var Emily for længst død, og det var godt. Det var en forfærdelig retssag, der splittede de to familier og hele byen i to. Fordi nogen holdt med Susan, som havde været gift med den utro ægtemand. Mabel havde også venner i byen. Og hendes mand, professor Todd, var vældig, vældig. Hendes mand vidste, hvad der foregik, og var måske med på en kigger. Altså, det er noget, man har fundet ud af senere. Og i hvert fald så havde manden også selv haft affære, så der var noget der. De havde altså været elskende i 13 år, hvor Mabel kun holdt sig til Austin og ikke sin mand. Og Austin nok ikke måske til gode så sin hustru særlig meget heller. Og så dør han pludselig, og hun står der med flætningerne i postkassen. Og pludselig sætter søsteren sig op mod hende, selvom digtene er udkommet på det her tidspunkt. Mabel er kendt, har rejst land og rige rundt og holdt foredrag om Dickinson, om digteren. De var der på god fod med Lavinia, eller Vinde, hun holdt meget hårdt på at få nogle penge for, at hun havde givet digtene til Mabel. Altså, det var ikke nogen anstrengelse. Mabel havde siddet der og svedt med sin familie, sin mand og sin datter. Alle tre havde de siddet og skrevet digte rent og redigeret og gjort ved i årevis. Da digtene blev en succes, så rejste Mabel ud og fandt brevene frem hos modtagerne. Fordi søsteren havde brændt alle brevene hos Emily Dickinson. Men modtagerne lå jo inde med hendes egne breve. Og de er udkommet nu i tre ben. Og det var Mabel, der rejste rundt til folk og sad derover for en modtager, der måske var helt forvirret og forvildet og troede, det skulle udbasoneres for alverden. Og stregede i brevene og tilbageholdt det halve en sætning her og det halve en sætning der. Og det var et kæmpe arbejde, hun lavede. Du har været sådan en slags kurator? Absolut. Mabel var formidler af Dickinsons efterladte papirer. I meget høj grad. Så det vil sige, at hvis ikke hun havde gjort det, hun gjorde, så ville det være en amputeret? Nå, vi ville ikke have kendt Dickinson. Fordi Mabel satte sig ned og gjorde det der kæmpe arbejde, mens hendes elskede stadigvæk levede, Austin Dickinson. Da han døde, der var der et stykke jord, som de to kvinder begge to ville have. Lige pludselig var det fjender. De havde været på god talefod indtil da. Under retssagen kom der detaljer frem om Mabels forhold til Austin. Til den gifte konge af byen. Austin var byens første mand.
Han var indehaver af alle tillids erhverv og meget kendt, havde det sidste ord i den by, altså i Amhers. Og en lille konge der. Og alle sad og svælgede i den retssag og fandt ud af, hvad de havde lavet i 13 år. Ude i jagthytten eller i dagligstuen i The Homestead. Med Vinnies billigelse, altså med søsterens hjælp og velsignelse. Det havde Emily jo ikke overlevet, det der. Nej, hun mødte jo selv sin elskede dommer, der var 18 år ældre end hende. Hun havde et kærlighedsforhold, der var gengældt i nogle år, inden han døde. De var sammen bag lukkede døre, men ikke gift. Og en dag så kom den lille næse forbi og så Emily læne sig tilbage i en mands fam. Declined in the arms of a man. Og hvad det ikke medførte af sladder. Børn blev dirigeret udenom hus. De måtte ikke se det forfærdelige hus, og det var helt oppe i de hysteriske højder, at de to søstre levede et forfærdeligt liv derinde. Miskuøst. Ja, og det gjorde, at de her digte lå urørt. Mabel flyttede fra byen efter retssagen, tog kisten med sig blandt meget andet, og ville ikke beskæftige sig med digtene i 30 år. Og så kom hendes datter, altså sagde, skal vi ikke lige. Og så efterhånden udkom de digte som nye og hidtil ukendte digte fra Emily Dickinson. Susans datter greb ned i sine gemmer og fandt de samme digte i en lidt anden form og udgav dem. Så de to døtre konkurrerede hele livet på udgivelser og med originale Emily Dickinson digte. Var det så en berigelse eller en forvirring? Det vil jeg overlade til forskerne at bedømme. Jeg tror, at Mabel og Millicent var mere nøjagtige og mere akademisk indrettet end Martha Dickinson, næsen, som ikke var skole på nogen måde, men som bare ville ud i verden med sine bøger. Og hun skrev også om sin tante Emily Dickinson face to face, som hun jo altid havde oplevet og kendt og snakket med. Og hun har beskrevet nogle meget sjove scener, hvor hun for eksempel besøgte sin tante Emily med nogle vilde strømper på med farver, meget farverige. Og så sagde tante Emily, skal du til begravelse, min skat? Og det var meget sjovt. De havde det fint. Vi vender os til mørket, når lyset bæres ud. Som naboen holder lampen for at byde sit farvel. Et øjeblik vakler vi lidt, for natten føles ny. Så vender synet sig til nat og møder vejen rank. Hvad angår det større mørke? Det er hjernens aftenland, hvor ingen måne viser vej, og stjernen derinde er væk. Der famler de modigste lidt, og rammer måske et træ lige i panden, men så snart de lærer sig at se, vil mørket enten forandres eller noget i selve synet tilpasse sig midnat, og livet går afsted næsten lige ud. Og det er skrevet under hendes øjensygdom, da hun begyndte at få problemer med at se. Hun havde alt for svagt lys. Hun læste og læste på sådan en lille petroleumslampe sent om natten og skruede den ned for at spare på petroleum, det puritanske der. Eller et steril lys, og det skal man jo blive syg af. Men øjensygdommen havde hendes mor og hendes søster også, og de blev ikke behandlet for den. Og det siger meget om Emily Dickinson, at hun gennemgik den voldsomme behandling, hvor hun i 7 måneder skulle have bind for øjnene 6 timer dagligt, og ikke måtte skrive. Det var det værste. Hun kaldte det senere mine 8 måneder i Sibirien i et brev til en god ven. Det gjorde hun. Hun gennemførte det. Her er mit brev til verden, som aldrig skrev til mig. Naturens enkle lærdom sagt med majestætisk takt. Hendes budskab overdrages til hænder, jeg ikke kan se. For hendes skyld, kære landsmænd, bedøm mig varsomt her.
Det skrev hun 33 år gammel i 1863 og havde aldrig fået trykt noget. Havde måske planer om det, det ved man ikke. Men hun skriver altså, jeg overdrager mit budskab til hænder, jeg ikke kan se. For naturens budskab, kære landsmand, bedøm mig varsomt. Det var en af de mange måder, hvorpå hun udtrykte et syn på sine digte. Det udtrykte hun for mange leder. Hun skrev, at publikationen er at holde auktion over selve det menneskelige sind. Men hun sendte altså sine digte til en redaktør på et tidspunkt, der havde efterspurgt nye talenter. Redaktør Higginson. Og det var helt klart med det formål at blive trykt. Ham havde hun kontakt med hele sit liv. Jeg viste hende højde, hun aldrig havde kendt. Vil du klatre? Sagde jeg. Hun sagde ikke tale om. Med mig, sagde jeg. Med mig. Jeg viste hende gåder, morgens rede, og rebet nætterne hænger på. Og nu, vil du have mig som gæst? Hun kunne ikke finde sit ja. Så bremser jeg mit liv og se et lys for hende gløde fromt, jo mere hun selv trak sig væk. Og kunne hun andet? Nej. Hun har jo lavet to versioner af det. Det her var den første version. Hvor anden version, der har hun lavet en mand. Ja, han viste mig højt. Ja, og jeg tænker, der har hun vel, det er vel tidens konventioner, der har gjort, at hun har lavet det i to versioner, ikke? Jeg tror, at hun, da hun forelskede sig i kvinder, jeg tror, hun havde en maskulin side. Og så var der det, at det mænd gjorde, det var vigtigt. Det tillagde man værdi. Det kvinder gjorde, det var påfund og mindre vigtigt. Så det, at han viste mig højt, og jeg aldrig havde kendt, det har været en stor opdagelse, en stor snak, sikkert om bøger, sikkert om noget litterært. Men det kan også være noget følelsesmæssigt. Og så går hun videre til en anden med det fund og den opdagelse, og prøver at vise det til hende, og den anden vil altså ikke rigtig være med på det. Og det er jo en dialog i begge digte med mig. Vil du ikke klatre med mig? Siger du virkelig nej til mig? Det er så pænt udtrykt i det her digt om hende. Hun kunne ikke finde sit ja. Men så bremsede jeg mit liv. Og ligesom indhentede hende og pyt. Altså, vi skal nok finde ud af det livet, ikke? Det er en meget pæn måde at sige, at omtale et afslag på. Altså, jeg læser det jo som en kærlighedserklæring. Absolut, ja. Altså, hun kan jo godt have oplevet, jeg ved ikke, om det var en kærlighedserklæring, hun havde oplevet, men en mand, der åbnede noget i hendes eget sind, det prøvede hun så at give videre til en anden, der ikke rigtig kunne tage det ind heller. Nu er det jo mange år siden, at digtene er skrevet, og man kan sige, at de klinger jo stadigvæk meget nutidigt. Ja. Har der været sådan forskellige perioder i den mellemliggende tid? Altså, de fleste forfatterskaber, de kan have en højtid, mens de lever, og så bagefter, så falder de sammen, efterbilledet i hvert fald ikke, og nogle gange sker det modsatte. Er det sådan, at efterspørgselen og interessen omkring Dickensen sådan har bevæget sig i bølger? Fordi det har vel ikke bare været en fremadgående kurve, har det? Nej, jeg vil nærmere sige, at bølgerne har handlet om de kvindelige forskere. Da der kom kvindelige forskere på banen for alvor i 70'erne, 60'erne og 70'erne, og begyndte at læse Dickensen ud fra en kvindelig synsvinkel, og ikke sammenligne hende med Shakespeare eller andre mandlige digt, så skete der noget, og der kom en kæmpe litteratur om hende. En renæssance? Ja, og så kan man sige, at det går stille og roligt, men i de forskellige lande har der så været udgivet den seneste nye fortolkning af hendes digte, som har gjort dem aktuelle. Så i andre lande har det ikke været så en stor bølge og så en til. I Amerika, der er hun ikonisk. Man kender hendes digte. Man lærer det i skolen. Dem, man lærer, synes jeg ikke er særlig vigtigt. Det er sådan en anden ting. Det digt om håb. Håb er en ting med fjer på, der knejser på sjælens pind. Det lærer alle amerikanske skolebørn. Hope is a thing with feathers that pierces on the soul. Men de lærer også, because I could not stop for death, he kindly stopped for me. Altså fordi jeg ikke kunne standse for døden, så standsede han venligt for mig. Og det synes jeg ikke er så vigtigt et digt. Jeg tror, det handler om alle de dødsfald, hun oplevede omkring sig som ung. Det er skrevet meget tidligt, som en hyldest til de veninder, der var væk. Men vi har alle sammen vores version af Dickensen, tror jeg.
Mabels datter, altså den første redaktør af Dickinsons digtes datter, Millicent, som lavede et kæmpe stort forskningsarbejde. Hun sagde på et tidspunkt om alle forskerne og alle dem, der har skrevet om Dickens, så sagde hun, they all think they own her. De tror alle, at de ejer hende. Og det er rigtigt. Vi ejer alle sammen vores egen Dickinson. Vi har vores egen Dickinson. Jeg hører de mærkeligste og meget personlige tolkninger af hendes digte. Det her digt, det og det, og sådan, det er jo, det var lige, det hjalp mig i den og den periode. Og jeg tolker de digte helt anderledes måske. Vi har alle sammen vores Dickinson-tolkning, og tolkning af andre digte her i livet og i Danmark. Vi læser tingene forskelligt. Måske kan vi mødes over en bog, måske kan vi ikke, måske har vi forskellige udlægninger. Men det er vel også det, der er så fascinerende med litteraturen, ikke? At det er øjnene, der ser, der bestemmer, hvad det er, der bliver læst. Ja. Endnu højere grad med digtning, som jo tillader, at der er et råderum, hvor vi kan placere os selv. Ikke? Ja, det er rigtigt. For at lave en prærie, kræves der en kløver og en bi. En kløver og en bi. Og drømmeri. Og kniber det med bier, er det nok med drømmerier. Berømmelse er en bi. Den synger, den stikker. Og så har den vinger. Der er sket det her, at hendes lille, højt elskede nevø Gilbert er død af tyfus, lige før sin 8-års fødselsdag. En uges tid efter dødsnatten går jeg udenfor på dækket foran køkkenhaven en sen aften med dynen som frakke og læner mig op af husvæggen et øjeblik. Træerne suser. En skærende tone inde fra selve alt, der stryger imellem stammerne i den lille lund mellem vores to huse. Træerne kalder, renene byder mig at leve. Deres raslende smykker løfter mig op, gør mig lydhør. Engle skriver igen i min pande, denne gang for evigt. Mist. Tågen ligger tæt om struben, lungerne presses sammen om hvert hjerteslag. Hvor mit hjem? Hvor kan jeg bo, når ingen små fødder løber hen ad stien mellem vores to huse, og ingen lille feltmarskal udstøder det triumferende råb, der får Vinnie og mig til at smile? Kan jeg nogensinde skrive andet end kondolencebreve? Er det muligt at skrive digte, når man er berøvet alt? Hvor våger solsorten at fløjte, hvordan kan egerne samle forråd og regne med endnu en vinter, når det vigtigste er borte? Og det er de sidste ord i romanen? Det er det. De sidste ord, det er Sue. Hvis de hugger hendes hænder af, vil de finde mine fingre indeni. Fuld af kys. Ja, men det sidste har jeg ved, for den sætning, jeg har sagt, den fandt man på en lille lap for sig. If they cut off her fingers, they will find mine inside. If they cut off Sue's fingers, det var helt klart om svigerinden. En utrolig måde at sige på, at de er forbundet, de to. Og du spurgte lidt før, hvad er det med hendes digte, hvad er det, de kan. Altså det her, det er et meget stærkt billede. Hvem hugger hænderne af hvem? Det er aldrig sket i hendes liv og levetid. Måske med slaveren, jo, hun levede jo i den tid, man havde slaver. Men det er et voldsomt billede, og sådan noget laver hun altså mange steder. Både positiv og negativ. Det er jo et udtryk for en følelse, det her. En forbundethed, som er, hvis man hugger den elskedes hænder af, så finder man den. Den virkelige søstersjæl indeni. Det er sådan, jeg tror, det skal. Det er sådan på en eller anden måde næsten bibelsk, ikke? Altså det er et drømmesprog, som rammer os på tværs af tiden. Det er vel det, hun kan på en eller anden måde. Ikke? Vi bliver lidt overrasket. Jamen digte er lidt som drømme. Vi lægger det i digte og drømme, som vi ikke vidste, at vi vidste. Vi vågner en
efter en drøm og ved noget mere uklart, at måske har fået det foræret et eller andet sted fra. Det tror jeg, hun fik meget tid. Også af at læse, efter at læse en bog. Det er sjovt, fordi da jeg læste din roman, så havde jeg svært ved at finde nogle passager og læse op. Og jeg tror, det er netop af samme grund. Sådan en lang strøm, en lang stemning, en lang sansning. Ja. Og det kan man ikke sådan rigtig skære ud. Fordi det har du altså komponeret. Der, nede under podcasten her ligger der en anmeldelse af romanen, som er meget positiv. Den eneste anke er, at den er lidt lang i midten, men den er meget, meget smuk. Og det har været dejligt at læse romanen, og jeg glæder mig til at have dig med på festivalen. Ja, jeg glæder mig også. Det bliver fint. Ja, det gør det. Jeg sidder og arbejder på næste roman, som ikke handler om Dickinson. Jeg er ved at redigere mine digte, først og fremmest, og så derefter en roman, der foregår nede på Gran Canaria, hvor jeg er om vinteren. Den hedder måske San Borondón, men det er nok for svært at sige. Måske. Hvad betyder det? San Borondón, det er en lille ø, der er blevet set af mindst en måge og en fisker i klart vejr. Det er der, hvor de fortabte sjæle bor, det er en slags sunket Atlantis. Det er den 8. og 9. kanariske ø. Den ligger langt ude i togedisen. Det vil jeg glæde mig til at se tydeligere i togedisen.